Hej med jer alle sammen. Det er snart påske, og det her det er den sidste arbejdsdag, i hvert fald ud på pladserne, inden at det er påskeferie. Det er nogle lækre morgener. Det er kølig om morgenen, og man kan godt mærke, at, at det sådan er overgang til at være på vej fra vinter til sommer. Så jeg skal lige have firmabilen her startet, sådan at den ikke er sådan alt for koldt så gamle. Nu gjorde jeg en fejl. En dieselbil skal altid lige have lov til at forvarme lidt. I hvert fald de gamle. Vi skal ind til Esbjerg. Jannik og Rasmus, de er dernede. Der er simpelthen en kran. Der kom en kran nu her klokken 7. Han er så kommet lidt før, faktisk. Det, jeg vil sige, at det er, at der er en kran dernede. Og Jannik og Rasmus, de er i gang med at sprede. Så nu er det... Vi skal lige have bilen her med. Den har været op i Søren. Og så skal vi lige have nogle pakker ud i bilen også. Og de her skal vi lige have med, for de er fra vores livestreams i går. Eller delivery. Yes. Åh, så er det så må du lige lukke. Ser godt ud, mor. Det er godt. Klar, lille mus. Ja. Det er godt. I kan se, at de er godt i gang her. Så vi skal lige have fundet vores værktøj. Jo, men den var også allerede 6:30. Det er gået til. Det er godt, drenge. Vi har også fundet værktøj op. Det er godt, Tony. Og når hun er ved at drikke. Så nu skal I bare se her. Her har vi Rasmus og Jannik. De knokler derud her. Og de er fandme tunge, de der. Faktisk. Ja. Så en bund med 6 der, så skal man have store bøffer, er det ikke rigtigt? Åh, oh, nu er det. Vi handler. Jeg har faktisk vindet hans biler. Det her, det er gratis reklame, og den lægger der altid. Så har vi også lille mus dernede. Hej. Det ser godt ud, skat. Men de er tunge, de her. Det er de altså. Der er noget gods i den. Det er det, indtil videre. Ja. Nu kørte vi jo om fra tagstensagen, fordi at der var nogle småting, der lige skal... der er nogle materialer, der skal byttes rundt, for at vi kan komme længere. Og så er vi løbet tør for tagstensklæber. Så imens kunden han sørger for at få hans materialer frem, så vil vi så sørge for at få nogle klæber med i bilen, ikke også, Tonne? Yes. Og for ikke at dagen den går helt op i kørsel, så skal vi lige en tur om til min far og hjælpe ham med duerne nu. Og så kører vi om forbi og får ned tagstensklæber og flytte i bilen, inden at vi vender snuden mod Tobjergvej hjem. Fordi nu er det snart påskeferie, Tonja. Yes. Og jeg er lidt spændt på at se, om far han har fået de der ringe på duerne der. Ja, det har simpelthen også været så hårdt. Jeg trænger sådan til påskeferie. Okay, det var mega hårdt. Vi har bare været afsted med 3 timer, så vi ja, sådan er der nogle dage, men ved du hvad? Vi blev lige varmet op til påskeferien her, det må man sige, efter en lang pause på taget. Ja. Så må man jo heller ikke lægge for hårdt ud, vel? Nej, det er det. Det var det. Men det er da godt, vi har lidt andet at give os til os. Ja, ja, vi har masser. Det har vi. Vi keder os aldrig. Aldrig. Og nu har han lige fået at ringe på, Tonja. Åh, min morfar. Kæft støj, Tonja. Kæft støj. Den er varm. Jeg tror, den er mega varm. Jeg må have lukket dem ud i dag. Er det bare sød, Tonja? Jo. Det er helt stiv. Du må lægge den ind i redden igen. Ja. Hvordan gør jeg det? Så sætter du den bare ind og så ned. Ja. Nå.
kæft, hvor er de, altså de vokser enormt meget. Dem der, de ser seje ud. Ja, det er, så, det er den hvide due. Så vil vi to køre ned på genbrugspladsen, ikke? Yeah. Vi har helt vildt meget affald, vi skal have afleveret. Wow. Wow. Er det bukserne, der driller lidt? Hva? De skulle lige hele op. Ja, man skal lige kan sidde ordentligt, fordi ellers er det bare så irriterende. Kender jeg godt, så sidder man der og retter på det hele, ikke? I dag har vi Josefine med. Josefine og jeg, vi skal ned på genbrugspladsen, ikke også, Jose? Yeah. Fordi at Moster og Bibop har pillet en hel masse ned over i Kvonghallen, og traileren er fuld. Og så er det fordi, at vi har en, der lige skal låne traileren i morgen, og den kan han jo ikke låne, hvis den er helt fuld af affald. Så vi kører ned på genbrugspladsen nu. Mm? Ikke? Ja. Yeah. Og du har sele på? Yep. Godt. Jamen altså, det er noget af en lækker madpakke, du der har fået med i dag, hva? Man sidder og bliver helt lækker sulten. Jeg sad lige og tænkte på, Østin, vi skal lige huske at have nogle strammer med til at tage rundt om alt affaldet. Fordi at vi kan jo ikke køre helt fra Kvong og så helt til Nørre Nebel, uden at det er spændt fast, vel? Du har nok alt affaldet op. Det skal vi have sådan nogle båndstrammer, hedder det. Så jeg går lige om og ser om i bilen, om vi har husket nogle båndstrammer. Så fik vi godt nok traileren med, men, og jeg tror også, vi har nogenlunde styr over det lækker der. Men den der næsehjul der, den synes jeg godt nok lige er lidt rigeligt langt ned. Og jeg kan simpelthen ikke få den til lige at få den sidste dyk her. Det var mærkeligt, hva'? Der har ikke været så langt nede. Glemt at finde på dyk, til du var til at hjælpe. Men nu har vi i hvert fald fået alt det der smidt dernede. Har vi ikke også, Josefine? Jo, ja, og han var også god til at hjælpe os, ikke? Mm. Skal du holde den her, mens jeg lige kører rundt? Yep. Halløj. Sådan, så kører vi nemlig. Vi har isolen og noget glas. Kan du huske, vi snakkede om, at det kan være, at vi bliver nødt til at blive her i nat? Mm. Prøv at se lågen derhen. Kan du se, at de har lukket den? Tror du også, dem der skal blive her i nat? Hvad gør vi så? Det ved jeg ikke. Åh nej. Jeg ved ikke rigtig, om vi skal blive her nede i nat, altså. Jeg vil sove med mor. Vent, mor kan jo heller ikke komme herind, fordi lågen er der. Nå, hun kan ikke. Nej, det kan jo ikke. Nej, fordi der er også hegn derovre. Hvis der ikke var hegn der, kunne vi køre der, den der vej, og så der på den. Ja, nu håber vi i hvert fald, at der er nogen her, de gider heller ikke være herinde. Pisse også, luk os ud. Hej! Hvad er det, vi skal? Skal vi have vores fisk her og gå? Ja, det skal vi nemlig. Hej, ja. Sådan. Ja, og så forsigtig med. Det var godt. Flot, Jose. Rigtig flot. Jeg går så væk. Sådan. Sådan. Ja. Ja, sådan. Det er ret godt, det her, hva'? Yay! Yeah! I hvert fald indtil videre. Sådan. Nu er fiskene tilbage. Efter den der idiotiske ting, jeg nu gjorde der i vinters. Nu er de tilbage igen i deres midlertidige hjem her, indtil jeg bliver færdig med bassinet. Skal de lige vende sig til at være herovre igen. Og jeg har fået anledelser til også. Så super, super dejligt. Den her påskedag vil jeg slutte af med, med at køre over til Brea nu. Og han skal nemlig, være live nu her ved salg af hans møds. Og det har jeg jo selvfølgelig, som næsten altid, lovet
at være med på sidelinjen til at hjælpe til. Og det vil jeg super, super gerne. Så jeg vil køre til Brian. Og så håber jeg i øvrigt, at han har tilgivet mig for den der aprilsnar. Nu er vi ved at få gjort klar til aftenens screen. Og som sædvanligt, så har vi vores gode mand, Kevin, der sørger for det hele. At I alle sammen får noget at se. Fordi hvis han ikke gjorde det, så skete der sgu nok ikke så meget, tror jeg ikke. Jeg er ikke sikker i hvert fald. Ja, jeg har sådan leget lidt med pynten her indtil videre. Og så skal jeg i øvrigt i gang med at skrive. Og Brian havde ingen kuglepinder, så er det godt, at mor hun har sex i bilen. Lidt ekstra. Og, det her det er så mit arbejdsbord. Det er super fedt, og der er faktisk rigtig mange detaljer ved det merch. Er der ikke også noget? Der er rigtig mange detaljer ved det merch her, som man faktisk først ser, når du står med det i hænderne. Og så har vi altså også bukser til. Sådan, fedt fedt. Jamen, jeg vil bare lige så stort tillykke. Det er super. Kan du have en god aften? Tak. Hej. Hej med jer. Så er vi på sommerhusrengøring, og det er sådan et lille bit job, vi har taget, fordi at vi synes, vi mangler lidt flere penge i kassen. Er det ikke rigtigt, Tonja? Så vi tænker, det har vi før gjort, og så tænkte vi, hvad vil være mere nærliggende, og samtidig med, man skal lige have det til at passe ind i alle de andre projekter. Og så kunne det at gøre sommerhus rent jo være et lille bierhverv. Så det har vi faktisk meldt os til her ved Købmand Hansen, og det er jo også dem, der udlejer mit sommerhus. Det er lørdag. Vi er i fuld gang, er vi ikke også, Tonja? Jo. Vi er første dag på jobbet som rengøringsdamer. Og i den forbindelse har vi jo haft en introduktion i, hvordan man nu skal gøre det her sommerhusrent, hvilkens retningslinjer de har med gulvvarme og så videre. Det korte og lange, det er, at vi kender det rigtig godt, fordi at vi har jo gjort en del sommerhus af husren i vores tid sammen. Vi har også haft mange super hyggelige timer sammen på den måde, og i og med, at vi kan være sammen, og det kan godt være surt, og det kan være hårdt. Til gengæld, så er det lidt spændende at komme ud og se de forskellige sommerhus. Ja, og så har jeg lige støvsuget, men Tonja har lige lagt med snavs på gulvet. Nu vil vi i hvert fald fortsætte, fordi vi har en, der vi skal ringe til, når vi er færdige med vores første hus. Så tænker hun lige kommer ud og se, om vi nu har støv liggende under sengen, eller om vi ikke har løftet med puder og madras og så videre. Så den skal altså være i orden. Alt muligt kvinderne er på tur igen. Så dejligt. Ja, det er lige fra juleskift til tagsten til webshop. Ja. Er det noget, jeg glemte? Ja, det er mal og spartel og det ene eller andet. Ja. Kan det lade være med at bibe? Jeg får lidt stress. Det er fordi, den siger til dig, at du bruger strøm ved at have lågen åben. Jamen, jeg skal lige have lidt tid. Altså. Ja. Det duer ikke, jeg står her og glor. Vi har en hel masse her, vi skal have ordnet. Nej, mindre vi er på timeløn. Det er rigtigt. Så står du bare der og filmer. Ja, fint. Så kan vi få nogle videoer ud af det. I dag har Theodor fødselsdag, og han bliver 1 år. Og vi troede foråret var på vej, men nope. Prøv lige at komme ud og se. Det er fuldstændig vanvittigt. Det blæser, og det er frostvejr, og det sneer og havler. Det er sådan en god blanding af det hele. Og da jeg skulle have det her flag op her til morgen, så var det faktisk... Det var nærmest aldrig nogensinde lykkedes mig at få den op, fordi at snorene på flagstangen, de var simpelthen frosne. Og de skar sådan ind i hænderne, fordi jeg skulle også holde rigtig godt igen, fordi det blæste så. Men nu er den op, jeg kan godt se den, der står del med. Der er godt nok rigtig meget blæst i den. Jeg håber, at jeg har fået den tøjret ordentligt. Jeg kan godt se deroppe. Men uanset hvad, så har Theodor i hvert fald fødselsdag i dag, og det er simpelthen et år siden, han kom til verden, den lille gut, det var det her i morges. Samtidig med, så har hans farmor, som bor i Horne, hun bliver 60 år i dag. Så det er sådan lidt sjovt, det var lidt af en fødselsgave, hun fik sig på sin 60-års fødselsdag, at blive bedstemor til endnu et lille barnebarn. Jeg er blevet klar til fødselsdag, og jeg tænkte jo, at jeg ville lige tage det her nederdel og den her lækre trøje på her for Sikkel. Så hashtag reklame Sikkel. Og så vil jeg så lige sige, at I stadigvæk kan nå at bruge jeres
rabatkode, som hedder LONE2021. Så den gælder ind til den 18. april, så I kan stadigvæk nå det. Nu kan jeg se, at Brian også kommer, så det var ikke længe. Og den der grønne farve, den lyser godt nok ud her op ude i gårdspladsen.